Har du hørt om en superdreng? Villas! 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 Hej, Villas! Villas! Hvor er Villas? Se, Villas! Villas, kan du så komme ned fra den vinduesskarm? Se min nye Spiderman-drag. Folk ikke, prinsesse. Jeg kommer og redder dig. Den er gået i stykker. Men mig, der bare kom den ind i. Jeg hader skolen. Så er det godt, du stadig ikke har ferie. Det der er der bare overhovedet ikke tid til, Villas. Alexander sagde jeg godt nok. Og hvor er Alexander henne? I skole, tror jeg. Din mad stinker altså bare helt vildt. Villas. Hvad hedder det land, jeg peger på nu? Afrika er ikke et land. Vil du med ind og lege puderummet? Det er ikke så godt nu, vi orker. Velkommen til slagmarken! Villas fra Valby i biografen til jul. Det var en god første skoledag, synes du? Ja, nu prøver jeg at komme derhen igen.